vi fik en opgave, hvor vi skal imponere Pakistans ambassadør i Danmark. Ja. Vi kan lige prøve at se, hvordan klippet starter. Vi har en opgave, hvor man skal imponere en anden vigtig person. Ikke lige så vigtig som dig, men dog vigtig. Nej. Welcome to the Pakistan Embassy. Thank you. I actually have never been to an embassy before, I think. So I'm a bit nervous. Imponere ambassadøren. Du har 20 minutter. Tiden starter nu. Du skal imponere. Så skal man imponere, og allerede der tænker jeg, nej, fordi det handler jo om noget med nogle sådan lidt specielle færdigheder, ikke? Er der et eller andet særligt, du er god til? Og det er jeg. Har jeg ikke nogen specielle færdigheder? Jo. Ja, jeg har en. Jeg har en, og den må jeg jo så hive frem. Ty til, om man så må sige. Hvad kommer her? So what do you normally get impressed by? I mean... Any good stuff. So, there's one thing that I can do. Okay. Are you impressed?